Jeg er glad for, at du ser videoen. Det øh, gør, giver mig en tro på, at øh, du gerne vil lære noget, søge noget viden. Og det giver mig en fortrystning i, at det vi laver, det er ah, okay, sådan kan jeg slet ikke snakke. Det, det dør ikke for mig. Det jeg prøver at vise her. det er noget som folk tit siger til mig, fordi de ser mig og den måde jeg gør det på, eller min, min gode kollega Tej, så den måde han gør det på, så siger de, det er fint nok, man skal være positiv, Jacob. Jeg kan ikke være lalleglad. Det er ikke min stil. Jeg kan ikke gøjle på samme måde, som du gøjler, eller hele tiden smiler, og grine. Før nok, det skal du heller ikke. Du kan sagtens være formel og positiv. Du kan sagtens være sådan lidt formelt og positiv. Positivitet, det handler om at give den anden person en oplevelse af fremgang og fremsynethed og mod på tingene. Det handler ikke om at stå og, og grine og smile og lave fakta. Så hvis du ønsker at være formel og professionel, samtidig med at du tager hjerten på, så er jeg sikker på, at du godt kan klare det. Jeg er sikker på, at det ligger i dig, at du er i stand til. Og gå ud til kunder og vise dem, at du gerne vil det bedste. Og vise dem, at det godt skal lykkes. Uden nødvendigvis at være helt ligesom mig eller, eller andre tosser, som går rundt og smiler og jubler hele tiden. Så læg det fra dig af positivitet og uformel eller lalleglad, det er det samme. Positivitet, det handler om, at du har et syn på livet, hvor du tror på, at det kan lade sig gøre, hvor du søger, at det kan lade sig gøre, og hvor du giver det videre til kunden. Og for nylig var der en fed undersøgelse, som viste, at der er over 70% større sandsynlighed for, at dine kunder anbefaler dig og giver dig en høj øh, net promoter Score, hvis du er positiv i din kommunikation, end hvis du ikke er. Så frem med det, kig på muligheder, tag ja-hatten på, og så vær lige så formelt eller uformelt du gider, og jeg vælger den uformelle vej, så resten er resten op til dig.